Jeg står her på terrassen på Grenåvej 793H, en ejendom, lejlighed, vi netop har fået til salg. Lejligheden er på 88 kvadratmeter, to værelser, køkkenalrum, lille stue og et badeværelse med gulvvarme. Lejligheden blev udbudt til 1.245.000 og en super, super fin lejlighed med en central beliggenhed her i byen. Og et flot kig ud over Mols og med kig direkte til Rønde. Er du ude efter en ejendom, lejlighed i den her størrelse, i den her prisklasse, så skal du endelig kontakte os fra Nybolig Skødstrup på 86 99 09 22. Så står jeg klar allerede i dag til en fremvisning.